Christians film. Hvis vi lige ser, der er Christian. Pikantilover. Og det her, det er mig, Thijs. Vi vil gerne lave en pruttekonkurrence. Nej, bøvse. Bøvsekonkurrence. Så skal I selv bedømme. Vent, jeg skal lige gøre noget, før jeg er klar til at prutte og bøvse. Nej. Jo. Er du klar? Præcis. Jeg starter. Vi har ikke nogen prutte og bøvse konkurrence, men i stedet for har vi en hostekonkurrence. Er du klar? Jeg starter. Slå den der. Mi. Okay, du vinder. Nu er det til pruttekonkurrence. Og det er en røv. Okay, min tur. Så holder den op på imens. Okay. Du vinder igen, Christian. Hvis du lige vil gå ind på billedet her, så skal vi se, om det virker, når vi er færdige med den her video. Det er bare sådan en lille test, alle sammen. Hej.